Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Igor Stukkendal. Her er vi Nordjysk Jernmænders tog Lent nummer 10. Og det var Nordjysk Jernmænders tog Lent nummer 10. Og husk at smide den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video herfra Frederikshavns Banegård året 2019. Mit navn var Daniel Higgers Terminal. Og husk at smide den video et dobbelt like, og mit navn er Daniel Higgers Terminal. Her fra Frederikshavns Banegård 2019. Vi ses i næste video.